Så dagens emne er molekylorbitaler. Og en molekylorbital, også navngivet MO, er en matematisk beskrivelse af, hvor elektroner befinder sig i en molekyle. Så hvor en atomorbital, som vi kender fra normalt, beskriver elektronen, der findes omkring f.eks. en 1s eller en 2p-orbital, så beskriver molekylorbitalen elektronen, der tilhører hele molekylet, altså flere kerner på én gang. Fordi at det gælder, at de er delokaliseret, altså ikke lokaliseret omkring en enkelt kerne, i for eksempel en enkelt 1s-orbital, eller for eksempel, men i stedet for spredt ud mod flere kerner i en molekylorbital, hvor vi ikke rigtig ved, hvor den er. Og de beskrives i stedet for som en bølgefunktion, der strækker sig over hele molekylet. Man siger, de delokaliserede, og de kan så beskrives ved en bølgefunktion. Okay. Så hvordan opstår de her bølgefunktioner, eller vores molekylorbitaler? Altså hvordan taler vi om dem, og hvordan beskriver vi dem? Vi har først og fremmest metoden LCAO, der står for Linear Combination of Atomic Orbitals, hvor man tager atomernes enkelte bølgefunktioner og lægger dem sammen. Simpelt som det. Altså så lægger man dem sammen matematisk. Og når man kombinerer to bølgefunktioner, eller for atomorbitalerne, så dannes der en bindende molekylorbital, der laver for eksempel høj elektrontæthed omkring kernerne, den er lavere i energi, og den stabiliserer molekylet, hvorimod at der også bliver lavet en antibindende, der i modsætning til den bindende, den destabiliserer molekylet, har højere energi, og det er også der, hvor vi finder knudepunkterne og knudeplanerne for en molekylorbital. Ja. Et eksempel kunne være dihydrogenmolekylet, der binder via to 1s-orbitaler, hvor at molekylorbitalen, der jo indeholder to elektroner, vil lave en højere energi og antibindende, og en lavere energi bindende orbital. Den måde det ser ud fysisk, eller det ved vi jo ikke, men den måde vi gætter os frem til det ser ud, er at den antibindende orbital bliver nærmest en bro mellem de to kerner, hvor at den antibindende bliver sådan en her skitse. Ja. Okay. Så hvordan bestemmer vi molekylorbitaler matematisk? Altså først og fremmest skal vi bruge Schrödinger-ligningen og finde Hamilton-operatoren, men den kan vi ikke løse præcis, som vi må bruge operationer, eller approximationer, som for eksempel Born-Oppenheimer-approximationen, der antager at kerne og elektron er separat. Fordi at størrelsesforskellen imellem er så stor, at de ikke har noget med hinanden at gøre. Og så kan vi bruge, som nævnt før, LCAO-approximationen, der forklarer, at molekylorbitalen er lig en konstant, plus, altså fordi det er en lineær kombination af atomorbitaler, så det er bølgefunktionen for den ene gange en konstant plus en ny konstant
gange bølgefunktionen for den anden. Hvor koefficienterne findes ved at bruge variationsprincippet. Ja.